Vi skal ind og se Sigurd vinde 100.000 kroner. Meget tror du Sigurd vinder? 40 bands. Jeg tror du vinder. Jeg siger 36.000. Jeg siger også, at det er et win, og det bliver 34.000. Jeg tror, han vinder 98.000 kroner. Det er rigtig mange. Jeg tror, han vinder 33.000 kroner. Danske kroner. Aftenen ender på en minus på 1.000. Ja, minus på 1.000. Ja, det er klart. Efter ned til 2. Præcis. Ja, det vil sige. Godt spille lidt på sådan 60.000. Deromkring. Jeg tror på 10.000. 10.000. Det føler jeg... Okay, det er ikke så meget. Keep it. Ja. Jeg tror, at Sigurd går hjem med 25.000. Og at han bruger pengene på en sejltur. Jeg tror, han går hjem med 80.000, og så tror jeg, han spørger, giver en ren sæson. Jeg tror, du vinder 63.000. Jeg tror, vi ender på 40.000. Og jeg tror, at han bruger pengene på... Jeg tror, han kommer til at investere i aktier og giver en drink til Sonja Mads. Jeg tror også, han giver en drink, og så tror jeg, han tager ud og rejser. Jeg tror, han tager til Vietnam. Sigurd har mange talenter, så jeg tror, han går hele vejen og vinder i 100.000. Og hvis jeg kender ham ret, så vil han bruge dem på en rejse sammen med sin skønne kæreste. Det vil jeg også sige. Jeg vil tro, at han vinder 100.000. Og så vil jeg tro, at han spreder dem rundt mellem dem, der er kommet for at støtte ham her i aften. Og jeg tror, det går efter alder. Jo ældre man er, jo flere penge får man. Så vi backstage-lytterne. Gud, hvor har jeg glædet mig til at komme tilbage, og I kan selvfølgelig også glæde jer, for vi har et fuldstændig fantastisk program foran os. Det har vi. Nu kan vi ikke trække den længere. Lad os få aftens deltager på banen. Han kommer her, han hedder Sigurd. Hej Sigurd. Hej Joachim. Velkommen til Alle mod En. Mange tak. Du er 23, og så er du helt tosset med politik. Skal du være statsminister en dag? Det er planen. Har du lagt din taktik? Jeg har, det er simpelthen bare den gode klassiske lyt til mavefornemmelsen. Det er din mavefornemmelse? Simpelthen. Okay, og hvordan er den lige nu? Er den okay? Den er okay. Den er god. Fedt. Dejligt. Den lugter af penge, vil jeg sige. Hvad siger du? Den lugter af penge, vil jeg sige. Okay. Så lad os komme i gang med at spille Alle mod En. Så gik der 30 sekunder, Sigurd. Hvad har du svaret? 18 bolde. Skal du bruge noget hjælp til den her? Meget, meget gerne, ja. Jeg vil gerne spørge min kæreste og min søsters kæreste, Mads. Ja. Sonja og Mads, hvad tænker I om den her? Ja, vi var lidt højere. Ikke meget. Ikke meget. Skal jeg huske, at fra Hvidovre, de rykkede ned. Ja. vi sad og snakkede 20-25 stykker, så 18 er jo ikke helt skidt. Det lyder også meget kvalificeret med 18. Tak. Så siger vi 19. Halvvejs, og der er kommet 6 bolde i mål. Sidste skud! Og jeg har allerede et resultat til jer, og det var altså, at der kom 19 bolde igennem hullerne. Ja, det er rigtigt. Resultat var 19. Du ramte den spot on. Danmark svarer 39. Sigurd, du tager 40.000 kroner med videre til finalen. Altså, det lignede godt nok en ret tyk... 5 diameter. 5 centimeter i diameter. Ja. Vi siger 1:11. 1 minut og 11 sekunder. Ja, det siger vi. 3, 2, 1. Og så skal I slippe. I skal bare holde fast rigtig lang tid. Der bliver kæmpet, der røg den første. Nej. Godt, så har vi altså 2 tilbage. Kom så! Han har altså hængt der i lang tid. Kun i ener. Ja, der bliver kæmpet. Der bliver kæmpet. Kom så!
det Sigurd, der kommer tættest på det rigtige svar her i finalen, så tager han altså 88.000 kroner med hjem. Lad os se, hvad Danmark har svaret. Danmark svarer 2 minutter og 25. Sigurd! Du har vundet 88.000 kroner! Tillykke! Jeg tænker, dine venner må gerne komme op og kramme, og det må din kæreste og Mads også. Sådan, tillykke! Tak. Op og kramme. Vi ses og have verdens bedste weekend. Super god aften. Sigurd, han har vundet 88k. Han tager på gurden, og vi hygger os, ikke? Vi skal bruge Sigurds penge på Sigurds Gade. Fuldstændig vanvittige scener. Wow, jeg havde ikke regnet med det. Fuck off. Jeg er stadig i chok. Ikke det der nu, du ved godt, jeg er kæmpe sky. Men skud til kæden. Sigurd almost back. Jeg stikker røv på 20 lapper. Hvor mange lapper? Murder gang shit. Come on, slaughter gang shit.